kunstig intelligens i videnssamfundet. Jo længere man går tilbage i tiden, jo mere primitivt vil man opdage menneskelivet. Dog kan der tegnes paralleller imellem alle tidsalder. Man kan især se menneskets ønske for overlevelse og videreudvikling. Hører man ordene gamle dage, tænker man måske på landbrug. Og det er ikke uden grund, da alt menneskeføde blev skabt ud fra landbruget. Det var uundgåeligt, hvis mennesket skulle overleve. Og det skulle vi. Dog er der igennem tiden sket mange former for udvikling på netop dette plan. Vi lærte at udnytte dyrene til vores fordel, og vi lærte dermed at effektivisere vores energi. Dog skulle menneskets ønske for videreudvikling ikke stoppe der. Og i vores stræben efter fremskridt opfandt vi det største gennembrud i historien, maskinerne. I starten meget basis ting, men i takt med årenes gang udviklede vi traktorer, biler, fly og så meget andet. Vi havde taget et helt nyt skridt inden for effektiviseringen af vores hverdag. Og hverdagen med maskinerne er den hverdag, vi stadig lever i dag. Men kan man så sige, at menneskets ønske for udvikling er tilfredsstillet? Næppe. Nærmere det modsatte. I vores succes med hensyn til udvikling, har vores udviklingstrang fået nyt brændstof, og vi nærmer os et nyt gennembrud inden for vores ønske. Vi nærmer os kunstig intelligens. De fleste mennesker har et forhold til intelligent teknologi, da næsten alle har set det, især i science fiction film. Næsten alle film, som bare foregår i den tætte fremtid, har på den ene eller den anden måde kunstig intelligens flettet ind i plottet. Et kendt eksempel er Star Wars, hvor flere robotter konverserer og tager selvstændige beslutninger i forhold til en situationsfremgang. Desuden tager de etiske beslutninger. Det er den form for intelligent teknologi, som mange drømmer om, hvor robotter fungerer som assistenter til mennesker. Men ikke kun det. Nogle drømmer om at have kunstig intelligens som en ven, som det er set i filmen Star Wars. Dette er det næste skridt, hvis vi skal gå længere imod en komplet effektivisering. For hvem vil ikke have andre, eller i dette tilfælde robotter, til at tage sig af alt det hårde arbejde? Faktisk eksisterer kunstig intelligens allerede mange steder i vores hverdag, men ikke på den måde, som man ville have forestillet sig det. Mange har iPhones, og indbygget i dem finder vi medhjælperen Siri, som faktisk er en form for kunstig intelligens, dog ikke på den måde, vi ser det for os. Forskellen på Siri og den kunstige intelligens er ret simpel, nemlig at producenterne af Siri har indkodet en masse svar til hjælperen, og at hun dermed ikke selv finder på dem, som en kunstig intelligens vil gøre. Dog er hun en af de ting, som med garanti vil udvikle sig til kunstig intelligens i fremtiden. Men hvad er kunstig intelligens helt præcist? Det korte svar vil være, de robotter vi ser i alle filmene, men der er meget mere til det. Definitionen af kunstig intelligens er, at man stræber efter at få maskiner til at tænke, og derved gengive den menneskelige tankeproces. Dog antages det af mange kritikere som værende umuligt at programmere en menneskehjerne, da mennesker kan adskille mening af begivenheder i forhold til deres sansemæssige fremtrædelse. Det vil sige, at man som menneske blandt andet kan adskille etik fra fornuft og fornuft fra logik. Ting som man mener, man ikke vil kunne få en computer til at kunne. Dog ligesom så meget andet ny udvikling skræmmer tankerne om intelligent teknologi mange væk, hvilket man til dels kan takke de mange science fiction film for. Der findes nemlig kun meget få eksempler, hvor de kloge computere ikke overtager planeten, og derved udslætter menneskerasen. Selvom det lyder helt tosset, at det rent faktisk er en frygt, så er det faktisk et reelt problem, som flere undersøger og vurderer. Det er der situationen, da man som menneske kan udvikle sig, ligesom vi har gjort i mange år. Og skal en computer fremstilles, som har de præcis samme egenskaber som menneskehjernen, vil dette selvfølgelig også kunne være en mulighed. Det er der en af årsagerne til frygten for AI, eller intelligent teknologi, som det bliver kaldt. Men som nævnt tidligere, er intelligent teknologi allerede omkring os, og et eksempel på dette kan være GPS'en. At den kan vise vej er en ting, men en anden ting er, at den kan navigere dig udenom køer, vejarbejde og lignende, uden der er nogen, som giver den kommandoen. Så selvom vi allerede har opfundet en form for intelligent teknologi, er det langt fra det, vi havde forestillet os som værende kunstig intelligens. Intelligent teknologi bruges også til at hjælpe mennesker, som lider af diverse sygdomme. En af dem er en skærm, som man giver til folk, som lider af sygdomme, der gør, at det kan være svært at kommunikere med andre mennesker. Skærmen er derfor en kunstig stemme, som man styrer med øjnene, og dermed danner ord ud fra alfabetet. Dog kan skærmen lære dig at kende, og på den måde komme med forslag til ordsætninger, som du kan bruge. På den måde har maskinen lært dig. Arbejdspladser er en af de mest omtalte politikker i dagens dag, og især hvordan manglen af dem er et af verdens største problemer. Men hvordan skulle robotter forbedre det? Det skal de måske slet ikke, og måske er det største problem med indførelsen af kunstig intelligens. Dog afskaffer robotterne ikke udelukkende arbejdspladser, men de indfører også nogle nye. Desværre er så, at man skal finde en balance, så arbejdsmarkedet ikke går i ubalance. Men hvordan kan kunstig intelligens have sådan en stor effekt på samfundet? Lad os sige, at man får en robot til at pakke kasser i en lastbil. Hvad så med ham, der arbejdede med det før? Han mister sit job,
Måske er der endda to medarbejdere, der mister sit arbejde, da en robot ikke kan blive træt, og derfor kan overtage to personers arbejde. På den måde kan det blive ved, hvis vi bliver ved med at udskifte mennesker med mekanik. Så lyder kunstig intelligens måske som den dårligste idé længe, men når noget skal udvikles, sker det ikke af sig selv. Derfor vil man højst sandsynligt se, at der vil blive flere ansat i videnstunge fag, altså i udviklingsfag. Det er her balancen kommer ind i billedet, for man må ikke afskaffe flere, end man kan ansætte. Da det vil få konsekvenser for familier, som af den årsag derfor ikke kan brødføde deres medmennesker. Der er dog et andet aspekt til denne problemstilling, for hvad hvis robotter ikke indføres af staten, men er individuelle mennesker, som investerer i denne teknologi? Det skulle så foregå på den måde, at en robot ville kunne arbejde, og ejeren af robotten ville stadig få løn. Ejeren af robotten bliver derfor ikke sat ud at arbejde, men kan blot dele arbejdet op mellem ejeren og robotten. Og derfor f.eks. sige, at robotten arbejder hver anden dag, men ejeren får løn for det, da han har sat robotten til rådighed. Desuden har robotten ikke rigtig brug for løn, da de ikke behøver at stå til ansvar for deres egen overlevelse, og som sådan behøver de slet ikke diverse levemidler for at overleve. På samme tid vil virksomheden blive glad, da arbejdet vil kunne blive effektiviseret. Så for at runde op. Menneskers naturlige behov for opdagelse går langt tilbage i tiden, og det vil med meget høj sandsynlighed strække sig endnu længere ud i fremtiden. Det er derfor vigtigt at huske, at menneskerassen ikke er i mål, og at vi heller ikke vil være i mål, hvis robotter bliver en realitet. Vi vil stadig stræbe og stadig opnå og blive ved helt til verdens ende. Af mange årsager vil kunstig intelligens kunne fungere som et lige så stort gennembrud, som maskinerne var under industrialiseringen. Men på den anden side vil det på lige så mange måder fungere som noget af det mest vågede og risikable at gøre, især på baggrund af de mange science fiction film, som sætter situationen i dårligt lys. Desuden er man bange for, at robotter vil arbejdsløslade for mange mennesker, og på den måde bringe samfundet i ubalance. Dette er dog en problemstilling, som vi kunne løse, da robotter ikke nødvendigvis behøver at afskaffe, men i en grad kan nøjes med at supplere. Derfor vil jeg opfordre til, at vi bliver ved med at udvikle for at effektivisere, men ikke sætte sømmet helt i bund, da de så ikke vil kunne bremse op. Vi skal holde os inden for fartgrænsen med foden på speederen, men hånden på håndbremsen.